10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Siden jeg var lille, har jeg talt så mange ting. For der er mange ting at tælle, når man kigger sig omkring. Nogle ting er store, andre ting er små. Og nogle ting kan deles, så vi begge to kan få. Der er så mange ting, jeg gerne vil forstå. Og alle ting i verden skal vi ud og kigge på. Himmelen er blå, kom og regn med mig. Vi er godt på vej. Vi skal ud og have det skæg med matematik. Alting løser sig, kan du regne med. Nu vi regner med hinanden, nu skal vi afsted. Tag min hånd og kom, før du ser dig om. Har vi allerede skæg med matematik? Alting løser sig, når vi hjælpes ad. Imens vi har det skæg med matematik. Bare rolig, der er meget mere her skæg i Ramasjang. Find Ramasjang på DRTV.